Det, jeg mest holder af i en film, det er, når man kan mærke tiden strømme gennem en enkelt scene. Der skal være plads til tiden. En film skal have et naturligt åndedræt. Når vi går ud, så er det for at sætte en fælde for virkeligheden. Lokke den til at gå ind i den ramme, vi har arrangeret. Vi stoler på tilfældets ubegrænsede foræringer. Øjeblikket kommer lige pludselig. Vi følger med. Vi ser, hvor stoffet vil hen, hvad det vil vise os. Vi er som forelskede. En følelse har ramt os. Vi prøver at gribe den i dens flygtige passage og er bange for at miste den igen ved at forstå den for godt.